hallo, så er vi tilbage igen Sådan Øh, uh, ja, yeah. for helvede da Jeg skulle nå at lave to i løbet af en uge Så nu er det søndag, nu når det vi skulle have haft en gæst her med, i torsdags. Det blev udsat. De kommer, det er først i morgen, jeg laver det. Så øhm, jeg det er der, er nu. Så jeg når de to, fordi jeg har lovet jer Patreon to. Øhm, så jeg, og så kommer jeg til at tænke på, okay, hey, Masud, du laver det her alene, så er det virkelig, virkelig træls på grund af, at, at det, det føles som om, du ikke har helt styr på det hele. Og øh, det har jeg måske heller ikke, jeg skal lige lære af det knapperne at kende, og hvor skal man trykke på den ene eller den anden ting, og hvordan det hele fungerer. Så jeg tænkte på, jeg har fået en producer på, altså ikke en rigtig producer, men øh, jeg har set andre folk lade som om det er producer. Dr. Disrespect har lavet som om, øh, han har en producer, han råber ham øh, sådan, for helvede, kom nu, skift scene, husk at klippe over til det andet der. Det er nemmere, det er nemmere, hvis I gør det i stedet for. Så jeg har en producer på det, Simon, så jeg håber han følger med lige nu, Simon. Ja, godt nok. du er med, ikke? Ja. ja, Simon er her, han, er, han, er, han trykker på knapperne rigtigt, han husker på at trykke på, øh... se han er glemt at skrue op, han er glemt at skrue op, det var eksplosion, glemt... sådan der Simon, husk at skrue op, se, så jeg kommer til at skille Simon ud, som er en falsk Simon, jeg indrømmer, at det er en falsk Simon, men jeg kan godt lide have en Simon, jeg kan råbe efter, så jeg mener sådan nogle gange mellem vi venter, så er det en falsk Simon, og øh, med det, når det så er sagt, jeg kan ikke huske, hvordan det hedder det, Uh, hvordan, nu er det præcis det går? Er det her? Selvfølgelig. Selvfølgelig får de det helvede sine fængsel. Når det så er sagt. Når det så er sagt. Uh, så har jeg... Så er det... så er det personer. Jeg har svært ved at sige det her. Der er efter mig, at jeg siger nogle gange imellem, som åbenbart ikke er et ord. Og jeg siger det ret ofte. Og jeg ved det godt. Og det er sådan, jeg har svært ved at lade være, med altid et ord, man siger for meget. Og jeg kan godt forstå godt, at det kan være irriterende. Jeg kan godt forstå det. det er, jeg kender nogle... Sådan øh, nogle podcast. Det var tæt på, jeg sagde det, ikke? Det var tæt på, jeg sagde det der. Jeg, der er nogle podcast, for eksempel, hvor de drikker. Jeg kan, de drikker te eller kaffe. Sluprer det lige i mikrofonen, og jeg hader det. Jeg har næsten ikke engang lyst til at se eller høre på det, bare på grund af det. Så jeg forstår det godt. Og det er en, der hedder Markus, der, der støtter den her podcast. Fantastisk. Fordi hvis man støtter den her podcast, så må man gerne komme med kritik, og, og det gør han. Jeg vil lige høre, hvad, hvad han har at sige. Jeg vil lige, han, han sender mig en besked på Instagram, og øh, jeg vil skal lige høre det her igen. <tryk> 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 Masud, skal du fucking til at tage dig sammen på her? Jeg støtter dig i, at Emil Torup er det værste menneske i de sidste 247 år. Det, det, altså, allerede der kan jeg Markus Så det er en god start at sige, hvor du hedder uh, Emil Thorup Så allerede der, og sige, hvad du har lyst På den her klode Men mm -hmm. Du skal fucking stoppe med at sige nogle gange imellem Det er én ting, jeg beder dig om Det er én ting Jeg føler, jeg er sådan en mor, der siger Tag din tallerken ud mm -hmm. Du skal ja. bare stille den med vasken Du skal ikke putte den ned i noget Du skal bare stille den med vasken Det er én ting Så Og jeg mener det dybt seriøst tager du sammen, ellers så øh, spolerer jeg dit liv. Ja, det er det er ret voldsomt, spolerer mit liv, men altså, jeg, jeg, jeg forstår det godt. Jeg, jeg, vil prøve at lade være med at gøre det. Der er flere beskeder, han er en besked mere, hvis du vil blive hørt det. Med mindre, hvis du kan få øh, tilbage på pukken solstykker, hvis du kan hjælpe mig med det, så kan jeg godt se gennem fingre med, at du siger nogle gange imellem. Øh, men ellers så ikke. Så... Jeg forstod ikke, hvad jeg mener, for solsikkerne tilbage. På solsikkerne tilbage på solsikkerne. Okay, det tror jeg ikke, jeg kan... Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg vil prøve at lade være med at sige nogle gange imellem. Det er faktisk ret skal... Det må man gerne sige til mig. Jeg siger noget for meget. Det er eterne. Se, jeg hører på kritik. Kritik, det er det, jeg prøver på. Jeg prøver at høre på kritik. Jeg prøver at ændre det. Jeg prøver at gøre det bedre. Det er igen, hvad Emil Thorpe ikke gør. Uh, og det er jeg ret stærkt imod. Det er jo sjovt nok, at det er en sidste besked igen. Jeg skriver til Markus, som har sendt det her besked, og så skriver jeg til ham, ha ha ha, har hørt det før, og det er bare min ting jo, jeg vil forsøge, jeg skriver til ham, jeg vil forsøge. Så sender han endnu en besked. Og det, nu begynder det at være lidt for meget, Markus. Nu begynder det lidt for meget. Uh, Simon, kan du også spille det? du kommer aldrig til at stoppe med det, jeg kan lige så godt det. Men jeg gad godt at sådan der undersøge sådan helt forskeragtigt, hvordan kan det være, at du har fået nogle gange og en gang imellem til at hænge sammen. Det gad jeg fucking godt vide, altså. Men øh. ja, det, øh. det, burde vi undersøge på en eller anden måde. Nogle gange imellem Skid øh. skider jeg i bukserne, men øh. nogle gange imellem. En gang imellem. En gang imellem. Nogle gange. <laughs> ja. Jeg ved ikke, om jeg overreagerer. Nej, <laughs> du overreagerer overhovedet ikke. Jeg, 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 jeg kan godt lige være, jeg, kan, jeg kan være uh, omkring det. Det er fantastisk. Jo mere småligt, jo bedre. Det kan jeg rigtig godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Så tejligt. Og jeg vidste engang, at det var det, jeg lavede fejl. For fejlen ved det var, at det hedder en gang imellem. Og så, man siger ikke nogen gang imellem. Det, det var, det, det var fejlen. Det vidste jeg faktisk ikke. Så tak for, at du fortæller mig det. Uh, og tak for, at du fortæller mig det, uden at sige, i Danmark ser vi på den her måde. For det er ofte sådan, jeg får det at vide, at når jeg siger noget forkert, så får jeg vide sådan, at i Danmark ser man på den her måde. Her. Så uh, perfekt. Du undgik lige racismen der. Ja, så det, det kan jeg rigtig godt lide. Smukt. Men det betyder også nu, at jeg vil begynde at rette på andre mennesker. Fordi der findes masser af det, er der er jo fejl. Her, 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 i dag, jeg, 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 cykler, jeg cykler ind sted. Det er lige meget, hvor jeg cykler hen. Jeg cykler et sted. Og så kan jeg se, at uh, Tivoli har 180 års fødselsdag. Så det, begyndte, det bliver jeg irriteret. Der bliver jeg en lille smule irriteret. Fordi det hedder årsdag. Det er ikke nogen, der siger det, men det hedder årsdag. Tivoli har ikke fødselsdag, for Tivoli blev ikke født. Men jeg føler, at jeg er smålig omkring det, når jeg tænker det. Men nej, det skal folk have at vide. I Danmark hedder det årsdag. Eller jubilæum, du kan også godt sige jubilæum. Men det er ikke fødselsdag, du skal blive født, for det hedder fødselsdag. Hvad efter folk? Vær mere efter folk. Det er okay. Jeg siger, hvis det er sådan store ting, hvor de laver plakater og det altså. hvis du, har, hvis du har en samtale med en person, og du forstår, hvad de siger, hvis de siger et ord forkert, men de er i gang med at komme med en pointe, lad være med at være smålig og så sige, hvis det er et forkert ord, så er det pikhoved. Så er du, du er værende, militor, Og det er svært. Uh, for eksempel, jeg ved ikke, hvis jeg kommer til at sige, at jeg, jeg drak uh, 50 uh, milliliter cola, og jeg mener deciliter, så du, og, og, du ved godt, at jeg mener deciliter, så lad være med at rette mig, det er bare en lille talefejl, det skal du bare ret personer på. Eller hvis I laver en og et forkert, imens de er i gang med at lave en pointe, men ellers skal jeg godt lide det. Jeg hader, når folk laver forskel på ynglings og yndlings. Altså yndlings, at det er mine yndlings ting. Yndlings ting. Og yndlingsen, som det er ung. Det giver ikke noget mening. Og jeg bliver tør og jeg det i Danmark, man... Danmark, du, hvordan kan du lave fejl, når du er født og vokset op i Danmark? Det er noget helt andet. Det er noget helt andet. Men... Øh men jeg kan godt lige at være æteret. Jeg kan godt lige at jeg er jeg er, jeg er en resting, irriteret menneske. jeg kan godt lide at være jeg, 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 lever af det. Jeg får energi af det. Og øh, her, her for to dage siden, var jeg inde på Hartsbageri. Og jeg, jeg lægger mærke til, her i København, tror jeg, folk, der arbejder i serviceindustrien, tjener for mange penge. De tjener alt for mange penge. De, de, er fuldstændig ligeglade med kunderne. De, der. de, står bare og kigger rundt. Det er som om, de ikke gider være der. Altså, det er for 180 kroner i time, eller Jeg ved ikke, hvor meget de får. Det er alt, for mange penge. Er det sådan en hardbageri? Alle det der små... En der lille bakery, som er inde i mine steder, de er også begyndt at være sådan, jeg gider ikke engang være her. Hvorfor kunderne herhen. Men jeg var... Ja. De får for mange penge. Jeg synes, man skal skrue ned på, hvor meget en serviceansat tjener folk, der står bag desken tjener. Og så kan jeg trykke på, om det skal have mere. Altså, det, de, skal være mulighed for, uden de kan dømme mig, så vil jeg bestemme, hvor meget de tjener. Det skal selvfølgelig have en bundniveau, som er 5 kroner i timen, og så kan jeg trykke på sådan et par gange og sige, det var faktisk rigtig godt, du, du smilede, og du vidste godt, ja, at du var der for min service skyld, så flere penge. Men jeg var, jeg var inde på Hartsbergeri, og så havde min lille hund uh, mig i hånden, og så uh, skal jeg til at bestille noget, uh, en, en tea, guess, og en kop kaffe. Det er det, det, jeg gerne vil have. Og øh, uh, manden siger til på engelsk, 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 English til mig. Uh, you can have your dog in here. Og så siger jeg, uh, um, er det, uh, Maja var i arm på mig. Så, so, okay, sorry, I uh, didn't know. så so I'm gonna just put her outside. Jeg uh, I'm gonna, just gonna have a, a coffee and a birkes. Så siger han til mig, no, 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 your dog has to go outside. Og jeg var allerede, så nu var jeg på vej ud. Så vender jeg mig om, og så kigger jeg på ham, og så siger jeg bare, what? Han siger, you dog have to be outside. Yes, I'm on the way out, but I'm just gonna order uh, a coffee and a tea because. Så begynder jeg at gå ud igen, og siger, no, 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 your dog has to be outside. Altså, I get what you said. I heard you. I want a coffee and a tea, Birkes. Så nu bliver jeg faktisk ret fordi han taler kun engelsk, og vi er i Danmark vi er i Danmark. Det tæller mig, at han ikke på ingen måde gider dansk. Og engelsk er et bedre, øh, bedre sprog end dansk. Jeg er med. Men fuck, jeg blev ej. Og jeg var sådan på vej ud. Jeg, jeg, jeg gik ud faktisk med mig, og jeg var på vej øh, væk. Men så var det sådan begyndt at regne. Så jeg, kan ikke, jeg, kan, jeg kan ikke bare tage hjem. Jeg blev nødt til at være sådan bag en parasol, så jeg blev nødt til at have min kaffe og min tebirkes. Jeg elsker tebirkes. Um så jeg går, jeg sætter Maja udenfor. Og så går jeg meget, meget langsomt ind igen. Og han står og venter på mig. Og så siger han, I didn't get your order. Jeg sagde, I told you my order. So, I didn't listen. No, you didn't. No, you didn't. Hvor provokerende er det, at du arbejder i en serviceindustri, og du vil at lade være med at høre på, hvad jeg siger til dig. Jeg hørte dig første gang, og tredje, anden og tredje gang. Men du gad ikke høre på, hvad jeg sagde. En fucking kaffe og en tebirkes. Jeg begynder faktisk at være lige så irriteret, at jeg var der. der. Der, der. var jeg sådan en. Ved du hvad? I Danmark taler vi dansk. I Danmark taler vi dansk. Hvis skal i det mindste. Altså, jeg synes faktisk, hvis du arbejder i Danmark, og en de kommer kun kan tale dansk til dig, så skal du kunne betjene dem jeg bliver irriteret. Jeg, jeg cykler hernede uh, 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 på vej mod Nyhavn, og så er nogen, der er næsten med ind i mig, siger de, en schuligon. På tysk! Nej. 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 Det gider ikke finde mig i. Men så tænker jeg, er, er, det, er det for meget, at, at jeg bliver sur på folk, der altså, der servicerer mig? Fordi jeg, prøver, jeg, jeg forstår godt, Altså, man skal ikke overfuse. Jeg var overfuset, Malek. Jeg var bare meget, meget, meget uh, irriteret på ham, og kiggede irriteret på ham. Øhm, Simon, han bliver nødt til at, uh, Simon skal lige finde et, et, et klip uh, frem på uh, Instagram. Der findes en, der findes en, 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 uh, um, en tidligere paradiso, uh, som man, jeg tror, han er i dag er gift, eller kæreste med Silas Holst. Silas Holst kæreste. Nu prøver jeg lige at skrive det. Her. Silas Holst kæreste. Han er danseren. Øh, han, hedder, han hedder Nikolaj Schwartz. Øh, og han var... Han er, han er en linselus. Øh, uden. Han, hver eneste gang han er på tv, han vil gerne være på tv han vil gerne snakke omkring, hvor hårdt han har det, eller hvor godt han har det. Han var med i et tv-program, hvor det handlede omkring, hvordan det er at være med efter Paradise, hvor hårdt det egentlig er. For det så har det bare til den job, men sådan, alle folk ser det bare som, som bare tiso. Ja, det gør de. Hvad skulle de ellers se det som? Hvad skulle de ellers se det som? Men uh, Silas Holst, jeg finder de... Um, uh, kom så, ja, det er Simon. Simon, prøv lige at finde uh, Sila Holst, Sila, Silas Holst's Instagram. og det ikke fedt, jeg kan snakke til Simon? Selvom det er mig. Øh, uh, siger det også uh, Instagram, for det han var i Godmorgen Danmark. Wow. siger det I må, I må ikke se for meget af I min mean, uh, Instagram, fordi uh, det, er, det er ret perverteret. Lad os, uh, Nikolaj Swats. Jeg skal finde jo for helvede Simon, det var Nikolaj Swats, Skal finde uh, Nikolaj Schwartz. Holst. Han ned faktisk også den der Holst efternavn, så de er blevet gift. Um, her kan jeg se Nikolai uh, Nikolaj Schwartz. Um, det er hans uh, Instagram-profil. Han er gift med verdens dejlige til manden Passenger Service Agent hos SAS. Og... Uh, nu, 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 nu prøver jeg at høre her, hvordan, at, at, fordi det bliver åbenbart noget værste i verden, er, at, at uh, man kan se, alle, prøv at, se, prøv at se, kan se alle, hvad jeg følger herhen. Fanboss. Ja, jeg følger fanboss. Sådan er det bare. Yes, clear all. Det er kræftet, man ikke se det. Uh, Silas Holst. S Nikolaj Svats Holst. Han var i grunden Danmark, og og, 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 her talte omkring, hvordan det er at være servicemedarbejder, og hvor hårdt det egentlig er. Lad os lige. Prøv at høre, hvad han siger. faluder og bøsserøv. Og... det var faktisk simpelthen, fordi de ikke havde betalt for deres håndbagage. Så jeg informerede jeg bare om, at det kunne de ikke få mere ombord. men der er et gebyr, I skal betale herover hos min kollega. Og så gik kan ellers bananas og tog sin kuffert og kastede den ned i gulvet og slog på vores plexiglas. Det, det, bliver simpelthen værd og være, og de skal stoppes nu nok og nok. Ja, Nå. I forgårs, der, var det, der blev jeg jo kaldt for og røv. Og... Jamen, det var faktisk simpelthen, fordi de ikke havde... Ja, han blev kaldt for luder og bøsserøv. Nogle blev sure øh, på grund af det, hvor han arbejder. SAS, medarbejder, de skulle betale en ekstra gebyr. Nogle gange... Nogle gange imellem. <laughs> en gang imellem. En gang imellem. Det jeg prøver at sige, jeg for... man må ikke overfuse folk. Men det vil Nikolaj ikke indser, at problemet ligger i. Det er fordi, jeg rejser ofte med DSB, eller når jeg tager bussen her i København, med det der rejsekort nogle gange. Man... Bå, nu er det gangen, jeg kommer til at sige det igen. You son of a bitch. Jeg tænker over det hele tiden nu. Jeg prøver så hårdt, som jeg kan. Jeg tager bussen. Og så, øh, så, så skal man sådan tjekke ind, og så kan man, så sker der, at man ikke kan tjekke ud igen, fordi maskinen ikke virker. Så skal jeg, godt... så skal jeg finde ud af, hvordan jeg tjekker ud, bla bla bla. Det er virkelig besværligt. Problemet er, at jeg ikke kan brokke mig til nogen. Jeg kan, jeg kan gå, altså, når, hvis DSB er forsinket, eller jeg kan ikke bruge min buschaufføren, for han har ikke noget ansvar for, hvad der sker. Og når, når, jeg rejser med DSB, hvis det sådan, toget ikke kommer, eller de er forsinket, hvis jeg bruger mig til en af det, kan jeg lige ikke gøre noget ved det. Men de er foran mig. Okay, så prøver jeg at ringe til DSB. Men det er aldrig... Der skulle naturligvis virke Men det er ikke nogen som helst, man kan sig til. Det, det er ikke nogen længere op, man kan sig til. Problemet ligger i, at der findes ikke et sted, det her store firma har et sted, hvor vi som kunder kan forklare eller fortælle, hvad vi er frustreret over. Vi, vi bliver ikke hørt. Og den eneste person, der kan komme til at høre på os, så bliver det. Det, der sker, er, at det bliver. Han bliver service, det blev Nikolaj, det var service-medarbejderen, eller stewardessen. Så det, at Nikolaj kunne indse, er, problemet Ja. Du er for dum. Du er fucking for dum. Det er det, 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 det er fucking for det du skal jo vide, at du skal bruge dig længere op og sige, at sige, I burde lave et system, for dem, der har ansvar for, hvordan tingene foregår, at folk kan bruge sig til dem på stedet for dig, for ellers kommer det kun til at gå ud af dig. Og du ved, og du, du kan ikke engang indse, at de gør det med vilje, for de gider ikke en ansvar, de er ligeglade, de er sådan, og så skaber de jo konflikt mellem dig og kunderne. Og så kan de skabe sted med alting, dem er højere op. Og det er på grund af, at det er for dumt. Du kan ikke se det. Men med det samme, du havde muligheden for at komme til tv og sige, prøv at se, hvordan jeg, jeg, jeg har det rigtig hårdt. Så det gør du. Det gør du med det sammen. Men det går ikke godt til en chef og sige, hey, måske er problemet i, at folk kan ikke få lov til at komme ud med deres frustrationer, for folk kan være frustrerede. Især folk, der rejser. Folk, der rejser frem og tilbage, men er sådan, den er sådan en hektisk situation. Pst, det kan være problematisk. Og det er ikke, fordi det er i orden at overfus Men hvis det bliver ved med at ske så ligger problemet måske et andet sted, end bare, at du skal sige... Øh... på samme måde som, lad os sige, øh, skrald på gaden. Det er en måde på at beløse skralden på gaden, at have, ved at have flere skraldspand, så det er nemmere at folk, som er skraldet ud. Du kan ikke bare sådan løse det ved at sige, du får større straf. Det jeg prøver at sige, vi skal ikke, vi skal ikke være synd for det, at medarbejder. Jeg, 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 er træt af dem, jeg er træt af dem hele tiden. Ikke overfusten, men for fuck sake, mand. Jeg gider ikke høre på det, der er Men en anden... Altså... Ja. Der er 20 minutter af mig, der, så, der prøver at undgå at sige nogle gange imellem. Det er det, der sker lige nu. 20 minutter er det ikke virkelig flot klaret? Jeg har kun sagt gange, tre gange. Gang. Uh, udover det, uh, så husk, at man kan altid støtte den her podcast på Patreon. Husk det. Man kan altid gå på Patreon og støtte podcasten. Det var faktisk det, uh, min ven, uh, Markus, der fortalte... Altså, skulle jeg være med at sige nogle gange imellem. Ja. Han er en Patreon-støtter, men går ind og støtter det. Eller på tier på äh, app Tier app hedder det. På tier. Gå ind på tier, og så kan man også støtte det et par afsnit. Äh, det kunne være virkelig lækkert, for det kunne være fedt. Jeg har mere tid til at gøre det her. Jeg tænker, jo mere jeg får ind fra jer, jo mere tid jeg kan produktion. Jeg skal også betale Simon jo. Simon, eller skal jeg blive nødt til at opgradere Simon. Simon skal også have løn, og han skal have lyst til at gøre det her. Så det må I meget gerne gøre. Gå ind og støt på Patreon eller på Men Man kan finde linket på, uh, på min Instagram, både på Masvidi Podcast og på Masvidi. Der er link til begge dele. Det kunne være virkelig, virkelig fedt. Uh, Brian, nu skal vi videre til Brian Sandberg, fordi han, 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 begynder at være med min lille yndlingsting, for han er så fucking sød. Han er skagen lige nu. Uh, Brian Sandberg er i skagen, og uh, den mand, Altså, den mand elsker tydeligvis. Så øh, han elsker tydeligvis. Det går for langsomt det her. Ørne. Nu skal se om vi kan finde. Øh, Simon, kan du lige tage et billedet op med, hvor meget han elsker Ørne? Ah, oh, okay, okay. Vi bliver, til, vi bliver nødt til at se det her. Øh, finder Brian Sandberg? Ej, den mand er så fucking... Uh, det er på hans Instagram-profil. Jeg, jeg uh, yeah. Han har stadig selvfølgelig ikke blokeret mig for det. Han ved ikke, hvad det er, man gør. Men prøv at se, hvor sød han er. Prøv at se den der dejlige tykke hoved. Dejlig, dejlig. Runde hoved. Oh, hvor oh fuck, jeg er liden han du. Kraft, det er med, du. Så er er ikke noget lyd på det her. Det, okay, det er jo... Uh, uh. oh, hvor fuck er det ikke lyd på? Nå. No. Se, der er jo, han er, han er ude at se på ørerne. Det er 23 timer siden, står der. Det er 23 uh, timer siden, han er ude at se på ørerne. Prøv at se, hvor glad er. Der. Det er øren. Det er en fucking ørn. Han er så fucking glad. Prøv at se ham. Så er han, så er han lige ude, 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 ude noget vand derhen. Øh, uh, sammen med sin kone. Han er, der, man kan se, at han er i Skagen. Jeg skal han John. Og så skal han ud og se ørerne igen. Det er 10 minutter siden. Det betyder, at han er 24 timer, han er to gange. Han er så fucking glad for ørerne. Han er så glad for ørerne. Prøv se ham. Det er fucking nuttet. Han er fucking nuttet. Og, og jeg tænker sådan, altså, organiseret kriminelle i Danmark, hvor man er så glad for, at han blev smidt. Altså, han ikke er en del af hverken HA eller Bandidos eller Comanche eller noget som helst. Fordi hvis man kigger på sådan noget amerikanske tidligere, øh, altså dem der fucking er seje, Tidligere amerikanske øh, gangster, så har vi sådan noget for eksempel øh, øh, en det hedder Michael, ja, nu, skal, nu skal Michael gangster, øh, Michael Francis, se hvordan han er. Han er fucking cool. Michael Francisi, han er fucking cool. Han laver sådan noget, han forklarer, hvordan han var i en Mafia, hvor meget, han stjæl, hvor meget de, de brugte sådan noget, hvor meget de snød med benzin. Det er noget med, at de har en racket, det hedder en racket, Æh, hvor de, øhm, de, de på en eller anden måde stjal benzin fra tankstationer. Og øh, han er stadig sådan et ret toft grej, han snakker omkring, hvordan for eksempel mafia passer med virkeligheden. En respektfuld mand. Et mand, man tror på. En mand, altså sådan en... Han ligner i hvert fald ikke en tumpe, som fucking Brian Sandberg gør. Brian Sandberg ligner en sådan en tommelfinger <ceuks> Som er blevet slået af hævet. Han er glad. Prøv at se, hvor glad han er for ørerne, Det er helt vildt. Ellers så kender man øh, en anden en, som... Vi øh, skal øh, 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 også lige nævne, øh, øh, hvad hedder det... Michael Francisi er faktisk... Øh, han er med i Goodfellas. Der. Hvis du ser i Goodfellas, på et tidspunkt bliver alle de der forskellige personer præsenteret, hvor de går ind på barn. Det er faktisk, at Michael Francisi er en af dem, der præsenteret der. Det er en anden, der selvfølgelig spiller ham, med så stor. varer. Øh... Respektfuld mand. Ikke bliver han Han... Han er bare... For... Han er for sød. Han er for sød. Øh, og en anden en, som jeg kender, det er Sammy the Bull Gravano. The Hitman. Han er også en. Så nu skal jeg finde, om vi kan finde billeder af Sammy de Bode. Sammy de Bode Gravano. Han var øh, tidligere nummer to. I mafiaen. I, øh, I, New York. Så underboss. For the Gambino Crime Family. Prøv at se, hvordan han ser ud. Det der, det ligner en farlig mand. Det ligner en mand, man respekterer. En, der har udrettet noget i organiseret kriminalitet. Det ikke en, der elsker... F ikke så, så fucking tumpet ud. Og to gange skal du se ørerne. To gange. For fuck sake, mand. Du er fjollet. Men jeg elsker det. Fordi jeg, jeg, jeg nyder det. Jeg elsker, elsker hans jeg elsker hans fjolled. Ja, det er ham, der afslørede, hvem John Gotti var. Men vi, kan, vi er tilbage til Brian Sandberg. Fordi, altså, ja, vi, vi to mere klip med Brian. Vi vil nødt til at se uh, Brian Sandberg. Uh, fordi han er stadig skæret og det er så fucking sødt. Det er så fucking sødt. Prøv at se her, hvor glad han er. Prøv at se her. la, la nej, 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 Han er så glad. Åh, oh, det hænger ikke engang set der. For fuck, uh, yes, I'm old school. I have good manners. I show other respect. And I always have helped those who need me. It's not old, -fashioned, I'm old. It's not because I'm old fashioned. It's because I was raised properly. Ha og det, det er for mig, der giver ham ret i. <laughs> han er blevet optrædet rigtigt. Du har så lidt maner, at du bliver smidt ud af begge danske rockklubber. Jeg, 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 jeg elsker den mand. Altså, hvis, hvis jeg var... Jeg synes, banditos og HR skal simpelthen endnu mere ud. Fordi det, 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 det er det pinligt. Okay, øhm, fik nogle tekniske problemer, øh, imens jeg er i gang med at snakke med af Brian Sandberg, så stopper han med åbenbart at optage, altså selve videooptagelsen. Så, så nu bliver det nødt til at gøre det igen. Jeg er optaget hele resten af showet, og snakker med om Emil Torup og snakker omkring Adam Sandgaard, men de er overhovedet ikke med, og resten af den sidste del af øh, Brian Sandberg er heller ikke med. Det tager mig rigtig meget. Det tager mig rigtig meget. Men det er fucking Simons skyld. Det er Simons skyld, og hvis du gør det en gang til, så skal du gøre det bedre næste gang. Jeg ved ikke præcis, hvad problemet er, Simon, men du skal gøre det bedre næste gang. Fordi jeg bruger tid på det her, for jeg, for jeg sagde to afsnit i den her uge, og det er anden afsnit, og allerede i morgen kommer der et nyt afsnit, så sådan, det faktisk faktisk kommer vi næsten på at være sådan, under en hel uge er der tre, og jeg skal helt sikkert nok lave tre i næste uge. Det skal jeg nok, det er tre, det er sådan her, man siger tre for helvede. Tre i næste uge. Det lover jeg for. Ej, for helvede. og, og, og jeg vil sige tilbage igen til, uh, til uh, Markus, der kritiserer, at uh, ja, det sidste del, som blev optaget, som ikke kom ud, jeg sagde kun nogle gange mellem én gang. Så nu kan man se, hvor mange gange jeg kom til at sige det nu. Nu kommer til at sige det flere gange, men jeg nåede kun at sige det én gang. Men uh, jeg har lydklippet, men så har man. Altså, så mangler jeg, altså billederne. Jeg synes, billeder er en stor del af den her podcast. Der. Mm -hmm. Jeg tror, ikke, jeg fik Emil. Nu går jeg ikke gå ind til Emil Torps øh, profil igen. Det kan vi jo bare tage i morgen. Øhm, den skal jeg bare tage i morgen igen med Emil Torp. Men det skal tilbage til Adam Sandberg fra Bachelor fordi vi skal øh, se nogle af hans stories, fordi øh, han er en, en genertype. Han elsker at gen. Han gør lige at træne og genere. Han er genertips det er hans store han har været en bachelorette. Og han er 100% typen, der var med en bachelorette, bare for at få Instagram og TikTok følgere. Altså han var der overhovedet ikke for kærlighedens skyld. Prøv at se, hvor tumpet han ser ud. Prøv at se, hvor glad tumpet han er. Han er... Uh, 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 uh. han er sammen med to paradisorer, David og uh, Patrick herover Til et reality awards. Sommerfest. Det var jeg ikke inviteret til. Det. Hvorfor kraftigheden var jeg ikke inviteret til det? Jeg elsker reality awards, jeg elsker paradise. Men det er det, han gerne vil jo. Han er en paradiso, der var med. Og jeg elsker gamle at man har en paradiso, der var med. man kan se på hans glade, og man bare gerne uh, vise nogle genotips, og, uh, og så skal man måske se som uh, gutterne. Uh, han er en underholdende Emil Torp Og derfor skal man, jeg vil gerne vise mere til ham, fordi han, det er et billede af ham, han er på vej, uh, det er på Frederiksberg det her, det kender jeg godt, det er et godt håbsvej, uh, tæt på CBS, og han er bare overkrop uh, i sin Hørs Bukser. Altså, hvor dumt ser det her fucking ud. At han ved ikke engang selv, hvor dumt det ser ud. Men jeg kan bedre lige ham, end jeg kan lide Emil Thor på. Han er virkelig på den her måde. Han er en mambo. Han er en membo. Han er en, en mandlig bimbo. Og det er underholdende. For han prøver ikke. Han prøver ikke at være Emil Thor Han prøver sådan at finde ud af, hvad skal jeg gøre for at komme højere op i systemet? Og skal jeg ikke kunne skrive på? Uh, Emil Thor er jo en person uden funktion. Han er... En af de der flotte højtalere, som ser rigtig flot ud, men ikke bruge som højtalere, fordi det skal bare se flot ud. Han er et komfur, hvor... Øh, han, er, han, er, det der flade komfur, hvor det, man kan, det er ikke rigtig knapper på, men måske sådan... Du øh, skal hvorfor virker det her fucking lort, ikke? Det der, det der komfur, hvis du får vand på sig, så går det i panik. Ah, ah, det er begyndt at skrige. Det er bare Emil Thorberg. Han er ubrugelig, men det ser godt ud. Jeg ved ikke, om han ser godt ud. Men ideen med, han ser godt ud. Altså, han har... Han ser æstetisk sådan et, sådan pænt ud. Han ligner en moderne kunstværk. Ja. Modern art masterpiece, som det, vil sige det vil sige fod med der jacket. Sådan, altså, jeg forestiller mig, at to ikke har nogen kunstdel. Jeg ved ikke, om han er mand eller kvinde. Han har ikke nogen kunstdel. Han er helt, han er helt ren. Han er helt ren. Det er bare sådan en varm lille bule, han har der. Emil Torp kan blive brugt til at holde sig længere hvis man i et seksuelt ikke kan. Så altså, hvis man kommer for hurtigt, så kan man bare tænke på Emil Torp. Så kan man holde sig længere Men Eller man kommer man bare endnu hurtigere. Det, er jo være færdigt, hvis du kommer, Så kommer man lige pludselig. Det er bare at Så jeg har brug for Emil torp grin herinde. Han skal grine ekstremt højt af det her. Jeg siger, det jeg har, det det her. Det er ikke godt nok. Det er ikke godt nok som grin. Men her har vi Mimbo. Han, han, han er virkelig på den her måde. Han har bare, hey, så kommer jeg. Og så, øh. og så har han været i Aarhus med de andre Bachelorette-drenge. Så her har han nogle genertips. bare ved stranden. Se hans genertips. Okay, typ 24. Kommer ud med alle boys, bare hygger her nede ved stranden. Det er De alle boys, alle boys, alle boys, ja. Nu er banan, sundt, ingen kuløi Ingen kalorie. Og så bare en skyr, Det er ingen kalorie. Vel Jeg har senn cheese, det er kalorie din idiot. Det er fucking tumbling, det er ikke. hvorfor er det kalorie, hvorfor spiser du noget det kalorie? Hvorfor skal du så spise det? Det er i hvert fald kalorie jordbær og banan. Han har uh, taget noget genertips. Altid har jeg skyr på dig. Hvem? Hvorfor altid har jeg skyr på dig? Hvem har altid en fucking bøtte med sig? Men altid har jeg skyr på dig? På at så har vi til det. <går> Ej, de hygger de drenge. Så skyr der med genertips, mand. Prøv at fucking skyr. Det fungerer. Der er god stemning og god genstid, mand. Det er god stemning god genstid. Hvor mange gange har han sagt skyer? Du har sagt skyer flere gange, end jeg ser nogle gange. På så går tid. Markus, skriv til ham, han siger for meget skyer. Markus, skriv til ham. Er er lige her. Ja. Så ser vi, ham spiser skyer. Det er godt. Det er godt her. Fantastisk. Det er, det er content. Det er content. Det er dagen efter nu. Det er på vej hjem fra Aarhus. De var alle sammen drengne fra, hvad hedder Bachelorette hvor i byen i Aarhus i går. De havde det hyggeligt. De prøvede at, jeg ved ikke, hvor, jeg det fra for så mange damer som muligt i forhold til det næste uge, næste, øh, næste, sidste uge med Bachelorette. Det vil være, det er så ærgerligt, fordi det er noget, jeg glæder mig det mest til, til Bachelorette. Jeg elsker det program. Og jeg vil gøre nok som ligesom dem. Jeg prøver at høste så mange piger som overhovedet muligt. Jeg tror, det er lidt min teori omkring, hvad de gør i Bachelorette at øh, de prøver at være rigtig, så dem, dem der er derinde, for ikke at være sammen med Julie eller Mette, og det tror jeg 100% ikke Adam var. Adam var der var bare for at få, altså, blive kendt. Det er at, at prøve at være sød og se godt ud, og øh, ikke være for, for meget, og så når det kommer hjem igen, så er det bare sådan, og damerne kigger på dem og siger, bare, han er faktisk ret sød, og det er godt, at han ikke er sammen med Julie og Mette. Jeg kan lige skrive til ham. Og så har han såret nogle frø, og han er hjemme igen. Og ved den her uge skal det høstes den sidste uge. Ja. Hvor det hele er allermest moden. Om lidt trådnet det hele. Og så kan de ikke høste noget mere. Men de skal høste så meget som de kan lige nu. Og det er det Adam prøver at nu. Så vi du en, ja. Og godt for ham. Godt for ham. Det er det helt rigtigt at Når de er på vej hjem. Øh, han er så fucking glad at det må være så Ah, sådan en grin. Niklas, er vi klar at komme i byen? han spørger ham om, Niklas, er du klar på at komme igennem byen? Hvad, hvad er det for et spørgsmål? Hvorfor siger Niklas ikke, hold din fucking fede, kremtændede kæft? Morten, kan vi flaske i dag? Prøv at se Morten. Prøv at se Morten. Morten. har lyst til at slå mig ihjel. Hvorfor gør han ikke det? Det er en god mulighed at slå ihjel, der Morten. Tag fat i kæden og slå mig ihjel. Han har sin skyer i hånden. Han har rent faktisk fucking skyer i hånden. Han har sin fucking skyer. Han viser den her frem. Hvad, er det det samme skyer fra før? Tag det bid nogle gange imellem. Er det det, det generer, altid har skyer på dig? Okay, hvis du nogensinde møder Adam derude, ude i det, ude de fri, ude i det, ude de vilde, spørg ham, hvis han ikke har sin skyer, hvor er han skyer. Og hvis du ser ham med sin skyer, tag et billede af ham. Er det og sende det til mig? Tag et billede send sende til mig. Skål, skål. Han ser skål i skyer. Det kan jeg ikke lide. Adam, Adam, Adam. Prøv at se. Hvis, nogen, hvis du smiler altid på den her måde, så... så, så så min rent faktisk, hvis du altid smiler på den her måde, for du ved ikke, hvor meget lort verden egentlig er. Du kan ikke mærke nogen smerte, og det er, det, det derfor, at nogen af os tager piller. Det får jeg kunne mærke en smerte, og det er hans liv. Det er hans liv, og det irriterer mig ekstremt meget. Og jeg elsker det samtidig, men jeg elsker at følge med, og jeg hader det samtidig. Prøv det, hvis du var forsvaret sammen med det her, den her person. Prøv det, hvis du var forsvaret. Hvis du var udsendt sammen med ham, han vil gå hen og kramme Taliban. Han, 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 vil, han, vil, gå til en bombe og prøve at kysse det. Han vil prøve at bolle alle vejsidebomber. Det er det, han vil gøre. Han ligner den største toger nogensinde. Oh my god. Hvis, hvis, man har set Blackadder uh, Black Adder, vil have, minder mig rigtig meget om Hugh Laurie i Blackadder Ja, yeah, Hugh Laurie i Black Adder. Prøv at se. Hugh... Man Hugh Laurie i Black Adder. Simon, prøv lige at finde det frem. Hey, lad det, det, det lader som det ikke mig. Uh, Black Adder... Adder... For den, den, fjerde sæson. Jeg finder lige et billede af Hugh Laurie, som er selvfølgelig kendt som Dr. En eller anden ting, jeg kan ikke huske, hedder. Dr. No? Nej. jeg ved godt, hvem Hugh Laurie er. Jeg selv slå det op. Men prøv at se ham. Det er Hugh Laurie. Det er ikke ham. Det er nogen, der lader, som om det er ham. Jeg finder et billede af Hugh Laurie. Jeg skriver lige Hugh Laurie, jeg må jeg næsten gøre. Hugh Der. Se. Han er en løjtnant øhm, Lieutenant George, som er sådan en rigtig, rigtig tumpe. Rigtig tumpe. Han er glad hele tiden. Og, og er for en god ting, og alt det her. Sådan en rigtig, rigtig fjollet, ikke? Se ham. Det her billede. Det her. Adam Sengård. Ham her. Adam Sengård. Jeg har aldrig sådan tænkt over, at det er ham jo. Det er den samme type. Det er en fjollet, fjollet type. Det er en tumling. Det er den største tumling i Black Adder. Han bliver bare glad for alting. Og glad for krigen. Og det hele skal nok gå. Og det gør det jo for... Øh, altså, han er den mest naive person, der er der. Og den mest glade person, der er der. Det er... Lieutenant George. Lieutenant George er... Adam Sandgaard. Oh my freaking god, det havde jeg ikke set før. Mr. Gaines. Mr. Skyr. Mr. Adonis. Lieutenant George Adam Sandgaard. Ja, nu, har, nu, har, nu fik jeg lige den sidste del med. Og nu har jeg lavet to som jeg har lavet for. Og jeg er virkelig ked af, at fucking Simon fucked op. Det skal jeg nok sørge for, at han ikke gør mere. Jeg, jeg forsøger ikke at sige nogle gange imellem så ofte. Og øh, husk at støtte den her podcast i, på Patreon og tier app Og forresten, jeg ja, er på Comedy Zoo mandag, tirsdag og onsdag. Det er open mic. Jeg er open mic verden. Det er mig, der står for det. Jeg har øh, masser af komikere på. Det skal nok være en rigtig god aften. Det, det vil jeg sørge for, at det er så hårdt, som jeg overhovedet kan. Altså, jeg skal nok prøve at være sjov. Og de folk, jeg har, har, faktisk ret nogle gode folk på. Så øh, kom ind og se det. Det er nogen, der var faktisk den første gang optrådt på Comedy Zoo. Så det bliver sådan en rigtig open mic ting også. og ofte, når folk er der første gang, så giver de også fuldstændig sådan fuld gas. Noget af det bedste er, når de første gang er der, fordi de kan glæde sig. Kom lige så er jo Danmarks mega for stand-up. Så kom der ind og se det. Øhm, ja, det var det, alt, jeg havde. Og jeg er glad for, at I, I lytter med. Og jeg håber, vi vil lytte ved en anden gang. Hej hej.